Vagthunden. Min kone. Ekstrem god madlavning. I denne episode er Hans og Henry. Og kig lige bag på den, mand. Den er stor bagpå. Hold da magle. Prøv at se. Kan vi lige zoome lidt ind på den? Ej, den er flot, hva'? Den skal jeg have, den der. Den skal jeg have. Ej, vi skal have en der. Så det er jo. Ja. Du hopper bare i bagsædet. Ja, du hopper dernede i. Vi skal nok også til at få lavet noget aftensmad. Kan du finde ud af at lave noget? Den der kone der, den skulle have været 4 timer siden. Jeg kan ikke forstå, hvor hun er henne. Hun er sikkert ude i byen og drikke noget party juice. Det er godt med sådan en vagt, hun var. Ja, så der ikke kommer nogen, der spiser vores mad, som vi kan ikke finde ud af at lave. Hvad er det første, vi skal? Ja, det ved jeg ikke, men vi skal nok finde ud af, hvad vi skal lave. En ser bare. Okay. Hey Hans, kan vi bruge den her? Det er ikke. Prøv at tage den. Okay. Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Jeg bruger min kone med til middagssmag. Jeg ved ikke, hvad det er, men det smager godt. Okay, har vi den. Henry, jeg fandt den her. Det håber, det smager godt. Ja. Jeg kan ikke... Man får sgu kratte i fingre af det her. Jeg er ikke så glad for det. Jeg så det her, min kone på det her, det smager åbenbart godt. Og du er sikker på, at det ikke er stærkt, for det kan jeg ikke tåle. Fucking ligeglad. Karen, hun plejer altid at bruge den her. Tror du, hun har batterier i? Det ved jeg ikke. Hvordan skal man ellers bruge den? Det ved jeg ikke, men jeg ved heller ikke, hvad det her er. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, der er alle mulige streger og sådan noget. Jeg var ikke god til matematik, da jeg var i skole. Altså, var jeg godt nok heller ikke. Jeg tror, vi fandt ud af det, Hans. Det var godt. De må endelig ikke brænde på. Jeg har godt så lang tid på det. Shit, det ser godt ud. Hvordan har du lavet det der? Det ved jeg godt nok ikke. Nej, vi skal sgu da lige bede først. Kære Gud, hvor min går, imens jeg er ikke der. Amen. Har I også lavet mad til mig? Nej, Karen, skrig. Vi har ikke lavet mad til dig. Det er ikke nok. Nå, så går jeg bare hjem til Gunnar. Har din kone en anden kæreste? Ja, jeg er ligeglad. Bare så længe det her mad, det smager godt. Så fandt vi det skulle ud, at vi kunne lave mad. Min kone, hun er stolt af, at jeg kan lave mad. Men min kone giver ikke en bip. Hun er taget over til Gunnar jo. Gunnar. Skål. Skål.